Og without, han starter med hvad? Med kærlighed, i nyheder, han har hørt. Kærlighed, indre følelse. Nogle, de starter endda med et had til Rasulullah. En person, han var på vej hen for at dræbe Rasulullah. Hvad var det, han gjorde? Han sagde, jeg skal finde en person, der kan tage sig af min familie, når jeg slår ham ihjel. Hvis du skulle ende med, jeg enten selv bliver slået ihjel, eller jeg bliver nødt til at stikke af. Han fandt en person i sidste ende til at skulle acceptere at tage imod hans familie. Hvad gjorde han? Han gik hen til Kaaba'en, havde en aftale med den her person. Han siger, lad os gå hen. Han spurgte den her person, kan du ikke tage dig af min familie, hvis det er, jeg går bort? Så siger han, accepterer du, jeg skal tage mig af din familie? Han siger, ja, du er kendt for at være god mod din familie. Og så havde den her person, han er klar til at ofre sin egen familie sig selv, kun for at slå profeten ihjel. Grundet det had, han havde til profeten. Han siger, kom, lad os gå over til Kaaba'en. Du skal sværge på Hajar al-Aswad, den her sorte sten, der er i Kaaba'en. Han siger, du skal sværge på den, at du tager dig af min familie, så jeg har ro i hjertet. Han går, de går forbi Kaaba'en, de siger, jeg sværger på den her sten for paradiset, at jeg nok skal tage mig af din familie. Han siger, fint, nu er jeg rolig. Nu kan jeg gå hen og dræbe profeten i fred. Han sætter sværdet under sit tøj. Han bevæger sig over i moskéen. Han går frem og tilbage ved moskéen. Han tænker, jeg skal finde et godt tidspunkt, hvor Rasulullah, han er alene i den her moské, så jeg kan gøre det af med ham. I det, han kommer ind i moskéen, så siger han Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam imellem bønnerne. Han havde bedt nogle mustahab bønner, så sad han ned. Han bevæger sig langsomt hen mod profeten med sværdet under sit tøj. Profeten spørger ham. Han siger, han kender ham godt. Han ved godt, han ikke er muslim, ham her. Han siger, undskyld, hvad er det, du laver i moskéen? Hvad er du kommet herfra? Han siger ikke noget. Jeg er bare kommet. Han bevæger sig langsomt mod profeten, langsomt for at slå ham ihjel. Så siger han, fint, du er bare kommet. Han siger, men hvad er det her svært, du har under tøjet? Han siger, nej, det er noget, jeg normalt går med. Det var bare, jeg går altid med det. Jeg har det altid under tøjet, det er normalt. Han kommer længere frem, så siger han, okay, fint nok, svært, jeg accepterer det. Men hvad med den aftale, du lavede ved siden af Kaaba? Han siger, det han sagde, den her Rasulullah, han siger, jeg blev blød i knæene, jeg faldt ned. Han siger, jeg satte mig ned ved siden af ham. Han sad stadig stille og roligt, bevægede sig ikke engang. Men han vidste, havde viden omkring, jeg er kommet for at slå ham ihjel. Han sad der helt roligt, han kan ikke rejse sig op eller bevæge sig, forsvare sig selv, råbe på hjælp eller noget som helst. Han siger, jeg satte mig ved siden af ham, han siger, ved du hvor stor den her person har forklaret selv. Han siger, ved du hvor stor en kærlighed, en dejlig følelse, jeg fik i hjertet til den her person i samme øjeblik, han gjorde det her. Ja, Rasulullah. Med et blik, en person, der er kommet for at dræbe dig, kan du fikse. Og jeg læser starten af Koranen til slutningen af Koranen, og jeg får ikke den her gode følelse, og jeg skulle forestille dig, hvad er et menneske.